Så er vi nået til kapitel 8, vers 17-39 i Romerbrevet. Og det er et forholdsvis langt afsnit, og der er helt urimelig mange emner i det afsnit. Så jeg har valgt lidt ud. Vi er halvvejs igennem her, når vi slutter med i dag, både kapitelmæssigt, men også omfangsmæssigt cirka. Og jeg vil gerne læse teksten for jer. Jeg har desværre ikke været så snedig at få den med på skærmen heroppe. Så jeg håber, I har en bibel med. Vi læser i Romerbrevet fra kapitel 8, vers 17. Og der skriver han sådan her: Men når vi er børn, er vi også arvinger, Guds arvinger og Kristi medarvinger, så sandt som vi lider med ham, for også at herliggøres med ham. Jeg mener nemlig, at lidelserne i den tid, der nu er inde, er for intet at regne mod den herlighed, som skal åbenbares på os. For skabningen venter med længsel på, at Guds børn skal åbenbares. Skabningen blev underlagt tomheden, ikke fordi den selv ville, men på grund af ham, der gjorde det, og med det håb, at også skabningen selv vil blive befriet fra trældommen under forgængeligheden og nå til den frihed, som Guds børn får i herligheden. Vi ved, at hele skabningen endnu sukker og vonder sig sammen. Og ikke alene det. Også vi, der har ånden som førstegrøde, sukker selv i forventning og barnekår, vort legemes forløsning. Til det håb er vi frelst. Men et håb, som man ser opfyldt, er ikke noget håb. For hvem håber på det, man kan se? Men vi håber på det, vi ikke ser, venter vi på med udholdenhed. Men også ånden kommer os til hjælp i vores skrøbelighed. For hvordan vi skal bede, og hvad vi skal bede om, ved vi ikke. Men ånden selv går i forbøn for os med uudsigelige sukke, og han, der renser hjerterne, ved, hvad ånden vil, for den går i forbøn for de hellige efter Guds vilje. Vi ved, at alt virker sammen til gode for dem, der elsker Gud, og som efter hans beslutning er kaldet. For dem, han forud har kendt, har han også forud bestemt til at formes efter sin søns billede, så at han er den førstefødte blandt mange brødre. Og dem, som han forud har bestemt, har han også kaldet, og dem, som han har kaldet, har han også gjort retfærdige, og dem, han har gjort retfærdige, har han også herliggjort. Hvad er der mere at sige? Er Gud for os? Hvem kan da være imod os? Han, som ikke sparede sin egen søn, men gav ham hen for os alle, vil han ikke med ham skænke os alt? Hvem vil anklage Guds udvalgte? Gud gør retfærdig. Hvem vil fordømme? Kristus Jesus er død. Ja, endnu mere. Han er opstået og sidder ved Guds højre hånd og går i forbøn for os. Hvem kan skille os fra Kristi kærlighed? Nød eller angst? Forfølgelse? Sult? Eller nøgenhed? Fare eller svær? Som der står skrevet: på grund af dig dræbes vi dagen lang, vi regnes for slagtefår. Men i alt dette mere end sejrer vi ved ham, som har elsket os. For jeg er vist på, at hverken død eller liv eller engle eller magter, eller noget nuværende eller noget kommende, eller kræfter, eller noget i det høje eller noget i det dybe, eller nogen anden skabning kan skille os fra Guds kærlighed i Kristus Jesus, vor Herre. Amen. Ja, man kan næsten blive helt forpustet over alt det, som Paulus han er i gang med her. Men som sagt, vi bliver nødt til at prioritere lidt. I det foregående, altså op til afsnittet her, i kapitlerne forud, der har han jo især arbejdet med 2 ting. Og så kommer han ind på en 3. ting her. Og måske kan vi snakke om, at han taler om 3 elementer, som hører med til frelsen. For det første, som han talte om tidligere, så har han forklaret, hvad retfærdighed det er. Det er jo noget, Gud gør ved den og med den, som tror på ham.
For det andet, så har han forklaret følgerne af, at Gud han har handlet med os, altså gjort os retfærdige. Nemlig, at den troende ikke længere er slave af synden, men derimod slave faktisk af Gud. Paulus han bruger eksplicit udtrykket trælle for retfærdigheden. Og dermed så lærer han os, underviser os om, at nu skal vi bruge vores legeme til noget andet, end vi har gjort det før. Og frugten af at bruge sit legeme til retfærdighed, det er det, som han kalder hellighed. Og i det afsnit, vi har her for os i dag, der kommer han så kort ind, og det er ikke noget, han egentlig uddyber en hel masse. Nemlig, han kommer ind på det, som venter os i fremtiden. Det, som vi håber på. Det, som vi egentlig sætter vores lid til, skal ske. Nemlig det, som han kalder herligheden. For i herligheden, der er der også den her endelige frihed. Der er vores legeme også forløst, som han skriver. Der har vi fået et nyt legeme også. Så vi ser altså, der er de her 3 elementer med, vi kunne måske kalde det 2 begivenheder og en udvikling imellem. Og tilsammen så udgør de frelsen. Man kan måske sætte det op på sådan en tidslinje her, hvor vi her lever vi indtil vi møder Gud, og han genføder os med at gøre os retfærdige. Det er en begivenhed. Derfra og fremad, der vil han gerne lære os det, som han vil. Paulus han kalder det her i teksten her for, at vi formes efter hans søns billede. Det er helliggørelsen. Og så endeligt, når den nye tid kommer, så bliver vi endelig herliggjort. Vi har allerede fået del i den her herlighed. Det skal jeg komme ind på lidt senere. Men det sker endeligt. Om det sker, jeg tror ikke det sker præcis når vi dør, men det sker når den nye jord kommer i funktion, eller når vi bliver bortrykket herfra. Så bliver vi herliggjort. Og læg mærke til, at alle de her 3 ord, de slutter på gørelse. Det er igen fordi, det er ikke noget vi gør. Det er noget Gud gør med os. Retfærdiggørelsen, det er en juridisk akt. Og Gud, han giver os noget nyt. Han kender os retfærdige. Vi får Kristi retfærdighed. Og samtidig så sker genfødelsen, hvor vi bliver tildelt et åndeligt liv, et nyt liv, som er anderledes end det liv, vi har haft indtil da. Helliggørelsen, det er den her forvandling til Kristi billede. Og det er også, at helliggørelsen er en proces. Det er ikke sådan en engangsbegivenhed. Det kan ovenikøbet være en proces, som går op og ned. Det betyder også, at der er forskellige grader af helliggørelse. Der er forskellige grader af, hvor vi er hver især. På forskellige tidspunkter af vores liv også. Men den her helliggørelse, den har altid sit udgangspunkt i retfærdiggørelsen, og den når så sit mål ved herliggørelsen. Så der er en indre sammenhæng mellem de 3 her. Helliggørelse, det er at have del i Kristi sindelag, kalder Paulus det i Filipperbrevet. Det er også at leve i overensstemmelse med det sind, i en daglig efterfølgelse af Kristus. Der er bare det her ved helliggørelse, at vi kan nemt få det gjort til sådan noget lidt halvlogisk noget. Sådan så det enten handler om det, som vi kunne kalde forsagelse, altså at vi skiller os sådan ud fra verden og renser fra synden. Det er den ene side, den her forsagelsesting. Den anden ting kan være den her fromhed, hvor man sådan går meget op i de kristelige dyder, og lever sådan
hvad man kalder et indviet liv måske. Jeg tror, vi kan sige det på den måde, at det bibelske hellighedsideal rummer begge elementer. Både forsagelse og fromhed. Men det er bare ikke kernen i det. Det er simpelthen ikke kernen i det. Det er, hvis vi kigger på Jesu liv, så tror jeg, vi kan sige, at der er 2 ting, der gør sig gældende, når vi snakker om hellighed. Vi snakker om kærlighed for det første, og tjeneste som det andet. Det var det, Jesus han gjorde. Han tjente menneskets i en tjeners skikkelse, og han gjorde det af kærlighed. Vi kan måske endda gå så vidt som til at sige, at sand helliggørelse viser sig i tjeneste for næsten. Og så tror jeg også, vi kan sige, at det her, det handler jo ikke om, at vi skal efterligne. Ja, vi kan godt blive udsat for, at vi skal øve os på noget jo. Men hvis vi bare efterligner, så er det jo ikke det samme som den virkelige ting. Det handler mere om troens indre levende fællesskab med Kristus, med Gud selv. Vi har et livsfællesskab med ham. Og I kan se, at jeg har skrevet, de gamle, de kaldte den her del af det for imitatio Christi. De har et andet udtryk, som de kalder conformitas Christi. Og det betyder, som Paulus har skrevet for os her, at vi formes efter hans billede. Der er det her ved hellighed. Vi kan vældig godt komme til at synes, at nu skal vi altså også tage os sammen og gøre sådan og sådan og sådan. Men det er ikke sådan, hellighed fungerer. Hellighed fungerer ved, at Gud overtaler mig. At Gud han piller ved mig. Gør op for mig til at gøre op med ting i mit liv. Han skaber kærligheden til sandheden og til hans lov og til ham selv på den ene side. Og på den anden side, der skaber han afskyen for alt, som er Gud imod. Synden, alt gøjlet og alt det der, som vil tage vores opmærksomhed. Det er ikke noget, jeg kan fremelske selv. Det er noget, Gud han skaber i mig. Og i det omfang, jeg er, kan man sige, følger efter, når han siger de her ting i mig og til mig, der formes jeg efter hans søns billede. Så det er med andre ord Kristi handling i os og igennem os, der er helliggørelse. Det er jo også derfor, at Paulus et andet sted skriver om, at vi er hans lemmer, Kristi lemmer. Og det er også derfor, vi opmuntres til, at vi stiller de her lemmer, som vi nu er, til rådighed. Til Guds disposition. Det sker bare ikke automatisk. Der er en troslydighed, som må med ind over. Og det er også derfor, at Bibelen den formaner os til at jage efter helliggørelse faktisk i Hebræerbrevet. Og til at arbejde på vores frelse med frygt og bæven. Hvis vi skal blive lidt længere i, hvad det her med helliggørelse er, så kan man måske definere hellighed som det, at vores vilje bliver ét med Guds vilje. Og jeg ved ikke, hvordan det er med jer, men for min del, så er det ikke noget, der er færdigt. Det er ikke noget, der sker i løbet af en weekend, og så er det på plads. Igen, det sker ved, at Gud han arbejder med os, og at vi er lydige, når han arbejder med os. Jeg har lånt 4 begreber fra en fyr, jeg holder af at læse. Han hedder Dallas Willard. Han taler om, at der er 4, kan man sige, stadier på vej til helliggørelsen, eller ind i helliggørelsen. Ind i det at blive et med Guds vilje. Og det første, han nævner, det er det, han kalder overgivelse. Det er egentlig det, der sker i omvendelsen.
Vi overgiver os til Guds nåde. Vi overgiver os til Guds magt. Og det vi gør der, det er jo også, at vi opgiver noget andet. Vi opgiver at ville selv. Overgivelse betyder jo også, at man holder op med at kæmpe. Og den her overgivelse, den tror jeg, I med mig kan skrive under på, det er egentlig ikke bare en engangsbegivenhed. Det kommer til at ske mange gange i vores liv. En eller anden grad af overgivelse. Næste, han nævner, det er det, han kalder at forlade noget, at ophøre med, eller at overlade noget til Gud, at vi afstår fra noget. Han bruger det engelske begreb abandonment. Det er en lille smule svært at oversætte til dansk. Men det betyder egentlig, at vi bevæger os væk fra det liv, vi havde. Vi bevæger os væk fra det, som er Gud imod. Der er noget, vi lader være med, samtidig med, at vi begynder på noget andet. Der er også noget, vi overlader til Gud. Det må du tage dig af, Gud. Jeg kan ikke. Den tredje er tilfredshed. Og det betyder jo, at vi i stigende grad vil være, om ikke upåvirket, så i hvert fald mindre påvirket af alt det, som er omkring os. Rent fysisk måske, mentalt. Ting, som kan forstyrre vores befindende. Paulus han taler om at være tilfreds under alle forhold. Og hvis I læser lidt om, hvad Paulus han var igennem, fra skibbrud til pisk, til sult, til tørst, til at have ingenting, til at have overflod. Alt formår jeg i ham, skriver Paulus. Uanset omstændighederne, så har han den her tilfredshed. Den sidste af de 4 her er det, som han kalder deltagelse. Altså at vi med vores liv aktivt er involveret i hans riges komme. At Guds vilje sker på jorden. Og det er de ting, vi beder om i fadervor faktisk. Ligesom den sker i himlen. Og jeg håber egentlig, når vi nu med det nye år skal i gang med vores overskrift, der hedder Hele Hjerter, så kunne jeg rigtig godt tænke mig at få lejlighed til at dykke noget længere ned i de her 4 begreber sammen med jer. Hvis vi skal arbejde lidt med det her med at blive et med Guds vilje, så er det jo en følge af at vandre i ånden, eller leve i ånden, som Paulus også kalder det. Og i det afsnit, vi lige har læst her, der kobler han 2 ting sammen. Han kobler lidelse sammen med herliggørelse. Og så skal man jo passe meget vældig på, hvad man siger. Fordi man kan meget nemt komme til at træde på nogen, eller jogge på nogen, som måske har det rigtig svært. Og det er i hvert fald på ingen måde min hensigt, hvis jeg skulle komme til det. Men der er en sammenhæng. Hvis vi sådan helt grundlæggende tænker på, hvad der sker i vores liv, når vi følger Gud. Helt banalt. Altså Gud, han er jo hos os hele tiden. Der er ikke noget tidspunkt, hvor han ikke er der. Han er der hele tiden. Og han vejleder os i det omfang, vi har behov for, at han griber ind. Der er ingen grund til at vejlede os, hvis ikke der er noget behov. De ting, som vi selv kan klare at forstå, der behøver han jo ikke at få yderligere til. Han har jo faktisk også udstyret os med en temmelig velfungerende krop og en temmelig velfungerende hoved. Og et menneske, som passer sit helt almindelige arbejde med flid og dygtighed og går i kirke, eller hvad man nu gør, og opfører sig, skal vi kalde det pænt og kristeligt,
har ikke sådan de helt store behov for Guds indgriben og vejledning i store mængder. Det er ting, vi godt selv kan. Men derfor kan vi jo godt bede Gud om at lede os og velsigne os fra dag til dag i det, vi gør, så vi bliver til velsignelse for andre mennesker. Og et menneske, som arbejder flittigt og dygtigt med de evner, som Gud har givet os, og måske ovenikøbet har en tjeneste i Guds rige, en tjeneste, som kræver mere, end jeg kan gøre i mig selv, der vil man opleve, at Gud han vejleder fra sag til sag og fra dag til dag. Og det kan jeg i hvert fald skrive under på i mit eget liv. Der er ikke en stor forkromet køreplan fra start. Men han kommer, når der er behov. Når der er noget, jeg ikke selv kan. Så er han der. Ingen tvivl om det. Det her med Guds nærvær, det hænger også lidt sammen med graden af vores laden ham komme til. Jo mere vi lader ham tage over i alle vores beslutninger på daglig basis, jo mere vil vi opleve hans nærvær og vejledning. Og der er igen den her sammenhæng mellem det, vi kunne kalde vores selvstyre, og så det at overgive styret til ham. Hans vilje i stedet for min vilje. Gud han udruster til enhver tid til det, han kalder til. Og han kalder os ikke til noget, som han ikke vil give os kraft til. Han kalder os ikke til noget, som vi ikke kan. Jo, det gør han. Men han giver os det, der skal til, for at vi kan. Så er der nogle kristne, som af en eller anden mærkelig idé har fået den idé, at de ikke skal sætte nogen som helst spor i den her verden. Og det kræver i hvert fald ikke ret meget af Guds nærvær og vejledning at gå igennem verden uden at sætte spor. Jeg har faktisk mødt en dame på et tidspunkt, som sagde til mig, at hun ville faktisk ikke i lag med sine nye naboer, fordi så var hun jo forpligtet til at vidne over for dem. Og jeg ved ikke, jeg tror det lykkedes mig at holde kæben op, men hold det op, tænkte jeg. Der er godt nok noget, du har misforstået. Der findes også mennesker, som ønsker at opleve Guds nærvær og vejledning, men som bare ikke rigtig vil lade ham komme til, fordi de gerne selv vil bestemme. De vil bestemme over deres eget liv, de vil bestemme over deres egne evner, de vælger selv, de lader sig styre af det, som de nu synes, og nogle gange også af penge, eller af deres ego, eller hvad ved jeg. De er måske ikke engang særligt tilbøjelige til at tilgive. De bøjer sig hverken for Gud eller for andre. Og hvis det er din virkelighed, så skal du altså heller ikke regne med at føle en hel masse til Guds nærvær og vejledning. Der må du faktisk hen til overgivelsen. Så findes der troende, som længes efter Guds nærvær og indgriben og vejledning, men som Gud er i færd med at prøve. Af en eller anden grund, så er de i lidelse. Måske er der sorg forbundet med det. Der kan være meget gråd og meget suk, meget trylen om Guds indgreb, om vished osv. Og jeg tror, der er mange her, der i større eller mindre grad har været i sådan en situation i livet. Man får ikke det, man så inderligt længes efter.
Måske er det, fordi det lige præcis er en del af Guds plan, uden at man selv ved det. Fordi Gud, han vil lære os noget. Gud, han vil holde fast. Eller for, at deres liv skal være et vidnesbyrd for andre. For at de må holde ud. Jeg havde der hvor jeg kommer fra, Nordsjælland. Der var, jeg har måske hørt om ham før. Han hedder Christian. Han er en herlig fyr. Han var i sine unge dage noget af en rod, og han var vokset op i et kristent hjem, men det var ikke lige ham, det der. Så var han inde som soldat og var på øvelse. Han var motorcykelordonnans, og han kørte rundt ude i det der terræn. Han skulle viderebringe en besked fra et eller andet sted til et andet. Og så passerer han forbi sådan en kampvogn, og så er der dejligt pløret, og lige pludselig vælter han lige ind foran den der kampvogn, der kommer rullende. 40 tons. Lige ind over hans bækken. Og ham, der står oppe i tårnet, han når lige at se ham, og så råber han stop. Og så holder den der kampvogn ovenpå ham. Jeg tror, at hans lykke var, at det trods alt var lidt pløret. Men da de fik ham op på operationsbordet, så var hans hofteskål, det var et puslespil i bogstaveligste forstand. Han lå på sygehuset i et år med, jeg ved ikke hvor mange stålstænger stikkende ud af systemet. Men i den proces, der mødte han Gud. Jeg ved ikke, hvordan I har det med prøver. Jeg ved ikke, er der nogen her, der går i skole? Der er måske nogle få. Prøver. Hvad er det med dem? Prøver er positivt. Fordi de er beregnet på, at vi skal bestå. Det er det, der er hensigten med dem. Der er nogle prøver, vi frygter, og så er der nogle, vi måske er lidt mere rolige ved. Men prøvelser kan også få os til at håbe og gøre os tilfreds under alle forhold. Jeg ved godt, at lidelse ikke er noget plusord i vores verden. Vi er simpelthen ikke interesseret i lidelse. Vi er heller ikke interesseret i alt for meget prøvelse. Men i Guds rige, der bliver det altså betragtet som et produktivt værktøj. Fordi det udvikler os. Det gør os stærke. Det giver os udholdenhed. Det giver os håb. Og det er forfærdeligt hårdt, når det står på. Det er ubærligt. Og det er ikke til at holde ud. Det kan handle om forholdet til andre mennesker. Det kan handle om vores tro, fællesskab, tjeneste. Men Gud, han tillader det af en årsag. Fordi han vil, at vi skal sejre. Han vil, at vi skal lykkes med det. At vi skal blive stærke. Og så er der noget, som det kan virke fuldstændig tosset at tænke på. Men ud fra skriften, så kan vi sige, at det her med lidelse, som troende, der er lidelse noget, vi bliver valgt til. Det er noget, vi bliver kendt værdige til. At lide for Kristus, det betegner Paulus som nåde i sit brev til Filipperne. Det er derfor, jeg har sat den her overskrift på, som jeg gjorde i dag. De herliges lidelser er nåde. Fordi de herlige, det er os, der tror. Lidelse er en invitation til nærvær og samvær med Gud. Og så er vi lykkelige, os der har fået troen, i forhold til dem, der ikke har en tro. Fordi, og det er det, som Gud han gerne vil lære os og øve os i.
Vær tilfreds under alle forhold. Også i lidelsen. Løfte vores hoveder. Og se fremad. Se på det, der venter. Vi har håb om noget bedre. Vi har håb om, at det hører op en dag. Vi har håb om herlighed. Og hvis jeg bare meget, meget hurtigt lige skal fortælle lidt om, hvad siger Bibelen om det her med herlighed og herliggørelse. Det Paulus han skriver om det i 3 verser i vores tekst. Så kan vi sige, at den bærende tanke i forhold til det med herlighed, det som venter os, det er, at vi skal blive herliggjort sammen med Kristus. Sådan så vi både i ånd og i sjæl og i legeme bliver som ham i hans opstandelsesstatus. Så det bliver sådan set endnu bedre, end det var i paradiset. For det bliver Kristi opstandelsesstatus. Herlighedsstatus. Og det er også derfor, at Paulus han taler om, at vi skal være medarvinger på lige fuldstændig lige fod med Kristus til herligheden på den nye jord. Vi bliver regnet for søskende som fuldgyldigt adopteret ind i Guds rige. Og den her herlighedsstatus, det er faktisk noget, som vi allerede har en vis del i. Det kan vi se en snert af i et par tekster her. I kan se, Peter han skriver om, at han har del i den herlighed, som skal åbenbares. Og Jesus selv, han siger i sin ypperste præstelige bøn, den herlighed, du har givet mig, har jeg givet dem. Og det er altså hans disciple, han taler om her. Og Paulus, han skriver det faktisk også i teksten, vi har læst her i dag. Dem, han har gjort retfærdige, har han også herliggjort. Så der er allerede gang i noget på den konto her. Så der er også jeg ved ikke, om man kan sige, at vores herlighed, den tiltager lidt på samme måde som med hellighed i omgangen med ham, som vores frelser og vores herre. Der er i hvert fald tale om, at vi skal forvandles efter det billede, vi skuer. Der er noget i gang. Meget hurtigt. Vi er simpelthen kaldet til at opnå Jesu Kristi herlighed. Og det er en evig herlighed, kan vi se ud af skriften. Og så er der faktisk også, vi kan tale om en hensigt. Gud han vil, at mange skal føres til herlighed, og det der sker, det er, at vi får den endelige frihed. Og det kunne være super spændende at gå meget længere ind i det, men det når vi altså ikke i dag. En sidste ting, jeg vil nævne her, det er, hvornår. Vi kan måske bare sige, at når han kommer igen, så skal vi se hans herlighed og selv få del i den endegyldigt. Ja, det var vist, hvad vi nåede i dag. Lad os bede sammen. Kære himmelske Far, tak fordi det er dig, som virker i os, både at ville og at kunne. Tak fordi det bag det hele er dig, som gør retfærdig. Det er dig, som gør hellig. Og det er dig, som gør herlig, fordi du selv er den herlige. Herre, vi takker dig for, at du har givet os fællesskab med dig selv og med hinanden. Bed om, at du vil hjælpe os at vokse i det, som du har kaldet os ind i. Amen.